Oh god. Prøv lige at se, hvad uret gør. Ej, det kan du ikke se. Det er så sindssygt med uret nu. Hvordan fanden er det kører? Og hvad, mand? Jamen, det er bare, det kører. Klokken, den er ved at være 9 nu. Nu er den 8:30. Altså, der er noget galt med det ur der. Altså, du måtte godt få lov at se, men det er bare, viseren, den der klikker, den kører ikke. Men det gør... Jeg skal lige være med på kameraet her, så. Jeg ved ikke, om man kan se det. Ja, det er sgu da meget sjovt. Nu er klokken sgu da mange efterhånden. Ja, nu skal jeg i seng. Nu må jeg hellere gå i seng. Det kunne være, jeg skulle gå ind og sige, at det spøger. Ej, det var faktisk sjovt, fordi på et tidspunkt her på stuen, hvor han ligger, der var sengen begyndt at hejse op og ned hele tiden. De blev helt bange. Nå, men det er da meget sjovt, det med uret, fordi det lige mangler batterier. Ja, det ser ellers meget skægt ud. Nu er klokken 11. Det var stærkt, var? Og lige om lidt, så er den... Nu er den 11:30. Hvor sjovt. Magic moment on the clock. Wow. Ja. Nej, for jeg har da et headset. Nej, det kan jeg ikke. Så, nu stoppede den. Fra 12-tallet af. Så er det spændende, om den kan... Nå, det var det. Så er klokken gået.